Hvor ligger Peter Madsen? Peter Madsen? Ja, det vil jeg sørge, men skulle han læge. Hvad siger, skulle han jo dø? Han døde i 1907. Og jamen, så er han faktisk vores sløjf i mange år. Peter Madsen er væk. Da han levede, var han en fattig husmand og stenhugger, og hovedperson i et drama, der foregik for næsten 100 år siden. Han stiftede Danmarks første husmandsforening på Samsø, den midterste ø i Danmark. Dramaets anden hovedperson og Peter Madsens modstander hed Mikkel Søren Holm. Hans gravsten står stadig opstillet ved kirken. Slægtsgården med Bjergård brændte kort før hans død, men den blev dog hurtigt bygget op igen ved siden af det mejeri, han ejede. Mikkel Søren Holm var bøndernes leder for 100 år siden, og til hans minde er der siden rejst et stort monument på en høj ud mod landevejen med jernkæder og bagtasten. Han havde et tilnavn. Det var kongen af Samsø. Dramaets vigtigste biperson er Samsøs officielle overhoved, den fornemme lensgreve Danneskjold Samsø til Brattingsborg. Han var øens største jordbesidder og tilhørte den lille kreds af godsejere, der havde magten i Danmark for 100 år siden. En oktoberaften i 1980 afholdtes den sidste generalforsamling i Samsø Husmandsforening. Den forening Peter Madsen stiftede. Det foregik på Flings Hotel i Tranebjerg. Ja, den beretning, som skal aflægges i aften, den adskiller sig jo væsentligt fra tidligere ordinære generalforsamlinger. I det, de beskæftiger sig med det forløbende år, og hvad tanker der var for det kommende. Denne her, det er en afslutning på en lang epoke i Samsøs historie. En historie, der fortæller om de små jordbrugeres flid og foretagsomhed på øen, men også om kamp for at bestå i krise og vanskelige tider. Samsø Husmandsforening blev startet 1888 under navn og Samsø Arbejder- og Husmandsforening, og var nærmest en understøttelsesforening. Men også forbedring og driften på de små jordlodder toges op. I foreningens glansperiode i 30'erne, der var vi oppe på ca. 500 medlemmer, men er nu nede på ca. 100. Lige fra starten har du samarbejdet med Samsø Landboforening, og dennes formand ved begyndelsen af århundredeskiftet, Mikkel Søren Holm med Bjergård, var en kort periode formand for husmands.